jeg har fået helt vildt meget ud af det. Det her var et fantastisk fag, og jeg har fået meget mere ud af det, end jeg egentlig havde regnet med. Det, hvis jeg skal sige, sådan, hvad jeg konkret har fået ud af det, så er det i forhold til min egen praksis, fordi det sådan er et meget casebaseret og egentlig også personligt rettet fag, hvor man bringer sig selv i spil og en case fra sit professionelle virke. Og det er det, jeg har arbejdet med helt konkret, og der har jeg har egentlig fået en helt anden tilgang til, hvordan jeg vil tænke processer og undervisning. Hvordan er det, jeg tilrettelægger forløb, undervisningsforløb, og det kan både være overfor virksomheder, men det kan også være i undervisnings- eller uddannelsessektoren. Fordi at jeg i langt højere grad, hvor jeg måske var mere målrettet eller målorienteret, så har jeg i langt højere grad fokus på, hvordan er det, at jeg kan åbne det kreative felt, som gør, at folk får øje på nogle helt andre idéer eller nogle andre muligheder, end det, som de måske i deres hverdagspraksis kunne få øje på. Vi legede faktisk meget, og det gør, at man får fat i nogle helt andre ressourcer og bringer noget helt andet i spil af sig selv, som jeg tænker, når det er fysisk, så får det også en anden betydning i forhold til læringen. Jeg har egentlig brug for i mit professionelle virke at have et rum for refleksion for at kunne videreudvikle det, jeg arbejder med. Og ikke bare gøre det selv, men også få nogle andre til at kigge på det. Og kunne få sparring med nogen, der også er professionelle. Og det, jeg konkret har fået ud af det, det er faktisk, at jeg tilrettelægger min forløb helt anderledes, end jeg ville have gjort ellers. Jeg har måske tidligere været sådan lidt bange for at turde kaste mig ud der, hvor jeg ikke helt kunne styre det, og hvor jeg ikke helt har kontrol. Men ved at have været på det her forløb, så har jeg faktisk turet at prøve nogle flere ting af, eksperimentere, og set, at det giver faktisk nogle helt nye løsninger, eller nogle helt andre veje, som jeg ellers ikke ville kunne have fået øje på. Så det er jeg meget taknemmelig for, at jeg har deltaget på forløbet. Udover det har været meget udviklende og også angstprovokerende indimellem, fordi vi bragt ud i nogle situationer, hvor vi ikke lige havde kontrol, så vil jeg helt klart anbefale det til andre. Fordi at det er både en personlig rejse, men det giver også en mulighed for, at du kan udvikle din egen profession. Jeg har faktisk taget springet og er i gang med at undersøge muligheden for at lave et PhD-projekt, hvor jeg faktisk forsker i noget af det, som jeg tog fat i på selve faget. Så det glæder jeg mig til og håber, at det lykkes.